Vi skal lave fucking kæmpe udblik. Så vi køber sådan 4 stykker af kartoflen. You need your drugs, right? Oh. Okay, ja. Ja, nu skal vi lave ublik. Hvor går Michelle og Karl til? Så. Er du talking about? Oh, what the hell? Are you talking I like your suit, Nick. You look them. So, let's see, not Bobby. They go. On Emily Lala. Je vois mon skin sur le vent. Jeg kan ikke tænke en skin stille sig som tom. Jeg flyver. Den her er lige også ret fed. Nej. Den her har vi lige købt.
Sind die Kickses Leides. Also für den hast du gewohnt. Es gibt diese, wo man ganz in Haar. Diese Lanz. Ja, mir kostet noch. Jag är en champion efter jag har rättat vloggen. Jag har inte min hånd för det. Jag sa att det har den så flash. Och så fucking min hånd ramt in i bordet. På de där bordet, det gör ont. Ja, tjus. Hej, tjus. Subscribe, like och